Er de løvende, ja? Er de lavet farve? Nu er det ikke. Og 14-12. Nej, det er ikke godt. Hvad synes du selv her? Det er ikke så let. Vi har taget det hele vejen ligesom sidste gang, og vi har ikke fået noget som helst. Bare det står 25. Ja, vi skal få en forlis, så vi kan se, hvad det står undervejs. Jamen, ja. Han var lige at snakke. Så videre. Men det man er ude og ude, der skal være 100 kroner. Så går den de her korte. Så er vi lige igen. Er vi lige igen? Ja. Så det er jo lige så sagt der. Lægger mange mand i. Det er penge, vi får den i de... Ja, det er godt, skal det da være. Så er alle gælden på lov, ikke? Nej, der er først, der er rigtig meget. Mange år på det. Mange 3 år over det. Så er der mange år til at lide, hvad der på Han tog den bare helt over. Og så skete der bare ikke mere derovre. Godt det der. 4 dage med, det kan man ikke. Midt på 16. Det er sundt. Det var næsten henover.
Gaza. Kom nu, Tone! Hvad er to mere?